Men du har ikke engang højt level. Det er til at græde over det her. Jeg pusher min panda på dig i morgen, Patrick. For sent. Jeg tror nu, at han er rimelig ligeglad, når det angår BFO. Nej. Jeg bliver nogen, der kommer til at det er simpelthen. Jeg kunne sige, at Martin tog nogle chip, simpelthen for hans padborg af. Og det gjorde han. Ej. Og nu Martin så ikke kun i stand for at fikse det igen, fordi han ikke kunne det i Danmark. Helt dansk til en og det er så her, jeg finder ud af, Patrick, at den her svøjerklæde gørs. Ja. Det skal utrolig meget på jeeps. Gør det da? Det gør. Jeg lige skal 50 på en jeep. Har du brug for liv? Nej. Det er fuldt. Du skal ikke i stedet. Du tjener ikke i stedet. Du tjener ikke døgnet. Okay, nu er jeg rigtig meget brug for. Hvorfor? Jeg er lige usikker. Hold lige her med hende. Tak. Ej, kunne lade være. Jeg sætter stor pris på det. Kom her, ikke? OP. Ej. Skulle jeg det? Hvad? Hvorfor skulle jeg derovre? Du skal dræbe ham der, Patrick. Kom an. Hvad hedder han? Den hedder Pace eller en pis. Han dræbte mig stort set i gangen. Han dræbte mig 3 gange. Place 22. Jeg ved, hvad træt af de spawn for det her. Det kan jeg bare ikke skide med, når jeg lige er usikker. Det er forfærdeligt, jeg kan ikke tåle det her. Du er også klar. Han skyder mig. Han vil flyveske. Han hacker ikke. Måske han vil, men han hacker ikke, det tror jeg ikke. Men det er sindssygt, det han gør. Jeg sidder med flyvemaskinen så god ud. Lige må vi også dreje en mad på. Hvis jeg kan du bare svinde lige. Okay. Nu tjener vi med at dø. Jeg fik mig selv kørt ned. Jeg er ligeglad. Jeg vil stadig, når jeg er dræbt. Ej, jeg burde ikke være ligeglad, men det var så Ja. Det er et godt spørgsmål. Jeg kan godt tænke mig teamkill. Hvis jeg får lov til teamkill, er du så glad? Nej, fordi det skal ikke være noget, der får lov til. Det skal man ikke gøre. Prøv at se det der. Two-trap power. Jeg aner ikke lige, hvad der skete der, men power. Jeg ved, hvad det var for mig. Jeg græder snart, jeg gør. Ej, det er jo snart. Jeg er blevet oprettet med noget pæk. Det er jo sindssygt, som man på jeres team gør. Nej. Det var da været lort, det der dag. Helvede. Dårligt. Au. Lukker han af. Jeg lægger bare. Når der kommer så mange bomber, hvor jeg klarer at få den her. Jeg lægger det sygt. Det er pixel. Jeg lægger det sygt. Loser. Hvor er det væk? Jeg lægger syge bomber. I can die. What the fuck again? No. Kan lyde langt, den her kan skyde.
Jeg sidder fast. Det var dejligt. Svin. Jeg vil da ikke få til at dræbe dig. Men så har jeg glemt, at jeg er forkert skive. Ej, det var rart. Altså, roadkill er en af kommandoer, der står og kæmper med en sniper, det var dejligt. Nå, nu skal du teamkill, Tjern. Kommer bare. Fint. Hvorhen? Så mange, hvis jeg skal gå ind, det er så dumt. What the fuck, jeg bedste små. Tænk på det, ny computer snart. Jeg teamkillede dig. Gør jeg? På et eller andet tidspunkt. Nej, nu fik jeg ikke tjekket. Det var ikke gjort. Nej, du gjorde ikke. Jo, ja. Nej, du gjorde ikke. Jo. Nej. Jo. Hvornår? Kan du ikke huske det der, sådan noget min jeep ind i din jeep? Jeg er nået at hoppe ud og blæse den plads. Nej, det gjorde mig. Jo, jeg gjorde. Du døde. Og den anden gang, det der, hvor du gjorde det hen ved tanken, der nåede jeg også at hoppe ud, og så gik jeg ved tanken. Nej, du døde sgu da den første gang. Nej, jeg gjorde ikke, Patrick. Hold nu kæft, du døde. Det gjorde jeg Du er sådan en dårlig taber. Du døde. Bare fordi du ikke fik teamkiller nogle gange. Du døde så groft, du gjorde. Du fik bare... Jeg gider skuffe men det gjorde du altså ikke. Jeg brugte et påske for det, du døde. Det gjorde jeg altså ikke. Du Du døde. er på flyve. Nej. Ikke er det flyve. Du er bare bange for mig. Hvor er du?